Karina, det er jo en af de ting, der følger med, når man har fået sådan en titel, som du har fået. Ja. Hvordan er du egentlig blevet blandt ind i det der med at skulle stille op til Frøken Aarhus? Jamen, vi var ude i Marseilleshallerne for at ligesom kigge på alle de brødre, der var, dengang der var forårsmæssigt derude. Mm-hmm. Og så var der en, der kom hen og prikkede mig på skulderen. Det fandt jeg så ud af, at det var Bent Iburg fra Stiftstidende. Og spurgte, om jeg ikke ville være med. Mm-hmm. Og det fik jeg jo godt. Det synes jeg kunne være meget sjovt. Så det, selv, det sagde du så ja til. Så har der været en masse uger, hvor I seks piger, der har været med i udtrukken til finalen, I har været rundt og set en masse forskellige ting. Det er helt sikkert. Hvordan har den oplevelse været at lige pludselig være i centrum for det hele? Og... Jamen, det har simpelthen været sjovt. Vi har slet ikke tænkt på det der med at være i centrum, fordi vi har været på vedløbsbaner og sådan noget, og det har bare været rigtig sjovt. Hvordan er forholdet så, hvordan har forholdet været mellem jer piger og sådan sammen, når I var sammen? Kunne I mærke konkurrencen og sådan noget? Nej, det synes jeg absolut ikke. Vi har slet ikke mærket noget konkurrence sådan indbyrdes, men altså, vi har bare haft det sjovt, og vi er med en god veninder alle sammen, og vi skal nok også ses her efter. Og holde en lille fest eller noget. Sammen med vores hønemor, Kate Jørgensen der. Ja. Da I stod på scenen i søndags i Tivoli Friheden, der skulle du trækkes ud, hvem der blev nummer et. Det blev så dig. Ja. Hvad havde du tænkt inden, at du gik på scenen der? Altså, havde du nogen placering sådan i baghovedet eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi havde den ene hende, der blev nummer to, og så mig. Vi har snakket lidt om, hvad vi troede sådan, men vi kom aldrig frem til noget. Vi kunne ikke forestille os, hvad det kunne blive. I Aarhus Stiftstidende den 14. august, der var der en lille artikel om dig og en masse spørgsmål, og der stod blandt andet, at dit højeste ønske det er, at du kan forblive den du er, og med begge ben på jorden. Ja. Hvordan gør man det, når man nu er kommet så langt frem som at blive Frøken Aarhus? Jamen, jeg tror ikke, det er så svært. Altså, jeg var bange for, at jeg måske ville komme op og flyve, også, men det tror jeg ikke, at jeg bliver. Altså, jeg bliver bare ved med, hvordan jeg er. Hvad har du fået ud af at blive Frøken Aarhus? Sådan rent kontant. Kroner, øre og rejser. Og... Ja, altså jeg har ikke fået penge. Jo, jeg har fået 5.000 kroner, men det er sådan set til ophold og lommepenge. Dernede. I Paris? Ja, i Paris, ja. Og så har vi fået tøjgaver, og vi har fået make-up-gaver, og vi har fået masser af blomster og tonsvis af chokolade. Mm. Og så har vi fået et gavekort til Plantorama også, som er en af sponsorerne. Så det har givet en lidt ved siden af det der med, at man er blevet en kendt ansigt. Ja. Det har den. Så hvad skal der så ske herinde, at du til Paris? Er det noget, du kan bruge til noget der med at være Frøken Aarhus? Jeg har i hvert fald fået mange aftaler indtil nu. Altså, jeg skal op i Storcenter Nord, og jeg skal ind til 85 års jubilæum i Salling med min sponsor der, Anton Berg. Og så skal jeg... Jeg kan ikke huske mere, men jeg har en masse ting derhjemme i hvert fald. Så der er nok at tage sig til? Det er der. Karina, tiden den er gået for i aften. Jeg ønsker dig tillykke med din titel, Frøken Aarhus, og tak fordi du ville komme ud. Selv tak. Ja, det var jo Frøken Aarhus, og jeg ved ikke, hvad blev det egentlig af det, man kørte en gang her i Aarhus? Mister Aarhus, Anders Birk, var det ikke noget? Hvis du stiller op, så var det da en mulighed. Ja, nej, det gør jeg ikke, men ja, man kan nok ikke høre, hvad du siger. Men det var måske noget, man kunne tage op i friheden. Mister Aarhus, det er måske knap så spændende, det ved jeg ikke. Men endnu en gang, tillykke til Frøken Aarhus. Vi kom jo, hold op med at slå mikrofonen. Ja, men du kom i afbrydet. Jamen, det var da fordi, jeg synes, at det var da lige før, hvor måske var faldet i søvn, ikke? Men er der Frøken Aarhus, altså? Nå ja, men altså, det er jo publikum, der skal tage sig af det, ikke? Jamen, det gjorde de også. Okay. Med lidt hjælp, ikke? Vi har egentlig kun tilbage i aften her at sige for vores udkommende, tak fordi I kiggede på. TV3 er tilbage igen på fredag den 30. med et program, der hedder Tæt på og alligevel. Det kan man så tænde for at se, hvad det er for noget. Det er Jack Fridtjof fra Undertegnet, der er i studiet igen med en masse